Hej, i dag har jeg nogle AskMe's, og det første spørgsmål, der står, har du nogensinde været ude for noget farligt? Og nej, det har jeg ikke. Og så næste spørgsmål, jeg tager bare det hurtigt. Keder du dig nogle gange? Ja. Så tager jeg bare hurtigt næste spørgsmål, der er kun 3. Er dine forældre irriterende? Ja, det er de. Og så skal jeg fortælle lidt om mig selv. Jeg er en dreng på 11 år, jeg hedder Emil. Jeg elsker fodbold. Så har jeg faktisk ikke rigtig mere at sige. Men ses næste gang i min video. Tak fordi I så med. Det er jeg taknemmelig for. Søs.